Velkommen til Hanne Hansen-prisen 2017. Først og fremmest, I'd like to thank all our international guests. I'd like to thank Don Rosa for being here for the second time. He's not even in the room, he's still signing. This man is unstoppable, I can't stop him. But I also want to thank Mike Mignola and his lovely wife for being here this year. Thank you so much for joining us. And of course, I like to thank my good friend Nicolas Kiramidas. Nicolas, I'm so glad you helped me with the Mickey poster we did for the Donald Duck magazine. That's absolutely awesome. We had a nice conversation over the emails doing the poster, so I'm thankful and grateful, and you are such a nice guy. Actually, Nicolas, I think I'm going to give you a challenge to show the audience how good an artist you are. Would you please join me up here? Give a big... So, how have I been... How, oh, he's... What do you think of our festival? It's a kind of hard question, in fact. No, I think it's a great place, it's a great city, and I think people are nice also. I'm glad. Yeah. Also, I like for you to meet one of the other Danish artists we actually have here. Yeah. Martin Flink. Would you please join me up there? Martin, I know that you are well known for doing comics without any text. Is that right? Yes. Yeah. That was very short question. Yeah. No words. Why? You don't know. Because I tell stories with images and usually not words. That's why I'm not a writer, but I'm a comic book artist. That was the short version. Yes. But I saw a lot of your drawings, you're posting on Facebook. I see a lot of people you're drawing in the train or... Yes. I travel about an hour to an hour and a half every day, and I just draw people I see around me and use it as inspiration for some of my characters for my comic book. So just sitting there, try to don't get any attention on so they don't see it, I draw them and then just... suddenly sit like this instead of just like this. Well, I'm going to give you a challenge. I asked Nicolas to make a drawing. Mm-hmm. And I want you to tell the story what he's drawing. Can you do that? I'll do my best. We'll see. Nicolas? I'll do my best also. Yes. Hang on a second. Simon, Harvey, Simon. I'll give you the challenge of 4 minutes. It was 5, right? No, it's okay. No problem. 12 minutes? No. Okay, are you ready? Okay. Martin, yeah. The word is yours. Oh, let's see. Once upon a time, we had a little shape of a head getting born. I looked happy, smiling. You have to say something sometimes. Yes, I try. Sorry. It was this nice little lady who really wanted to go to a comic book convention. But somehow she always got stuck in the queue for the Don Rosa signings. Yeah.
So, what do we have here? She got, oh my God. I think I got the easiest part. Yeah. Okay. Mm-hmm. You did. But when she got all the way up to Don Rosa, he drew her the most fantastical drawing ever. And she felt like she was reborn in the middle of a flower. And she kept dreaming. Oh, come on. Any suggestions? What are you trying down here? Now you probably know why I do almost wordless comics, okay? She fell asleep in this wonderful flower bed of her dreams, and all the animals came to her to try to wake her up, to realize that there were a bunch of other fantastic, great artists at the same festival from all over the world, who she also could meet. I'm sweating here and I'm extremely nervous, okay? Help! Yeah. But she wouldn't wake up, so all the fantastic comic book artists went into the castle and kept partying, drinking, and eating great food for the rest of the weekend. 30 seconds. Okay. Oh. Thank you so much. Ladies and gentlemen, big hand. Thank you so much. You can sit down. Ja, det kan jo være svært, når man fortæller i billeder, og pludselig også skal fortælle i ord. Men tak for dit arbejde, Martin. Selvfølgelig vil jeg også takke alle de danske tegnere og tegneserieskabere for at være med til den lille fest, som vi holder her. Tusind tak, fordi alle I danske tegnere stiller op hver eneste gang og leger med på vores lille leg. Det er så fedt, at I gider at stille op, fordi uden jer, så kunne vi jo slet ikke lave den her festival. Ladies and gentlemen, let's give a big hand for all the Danish artists, please. Når vi så laver sådan en festival, så er det jo et bredt publikum, der kommer. Og det brede publikum, det er både tegneseriesamlere, det er folk, der bare læser tegneserier, fordi de elsker tegneserier, og så er det folk, der også samler på tegneseriekunst. Og vi prøver her på festivalen at lave en bred festival, der prøver at favne hele området inden for tegneserier og kunst. Det kan selvfølgelig være en svær manøvre, når man er en forholdsvis lille festival, men vi prøver det bedst, vi kan. Derfor så er en af vores ønsker, en af vores målsætninger er, at festivalen på sigt skal være gratis for publikum, så mange som muligt får lejlighed til at møde tegnere og kunstnere inden for den her branche. Det er selvfølgelig en udfordring, men vi er næsten nået i mål. Fra næste år, næste år bliver festivalen afholdt på Dok 1 i Aarhus, og det bliver den 22. og 23. september. Der vil der være gratis adgang for publikum hele weekenden. Og der synes jeg, vi er kommet i mål, fordi publikum skal komme, og de skal hygge sig, de skal købe en masse tegneserier, de skal møde en masse tegnere, og de skal få en masse tegneserier. Så
det mål i første omgang er lykkedes indtil nu i hvert fald. Det, som jeg sagde før, at tegneserier er bredt favnende på mange måder, det er sådan set også gældende, når det er tegneseriekunst. Fordi der er folk, der giver rigtig mange penge for tegneseriekunst. Tegninger, illustrationer, plakater, originale striber og hvad det nu kan være. Og det er der så nogen, der synes er en rigtig god idé, og det er der nogen, der sælger. Og en af dem, han hedder Frans Waldorf. Frans, vil du kigge op til mig? Bare kom herhen til mig. Du er så forsigtig. Ja. Okay. Frans, helt ærligt, du er læge. Hvad skete der? Det er dejligt at være læge. Det er et godt fag. Hvordan hænger lægepligten og tegneserierne så sammen? Det hænger ikke sammen. Det må du lige uddybe lidt nærmere. Nå, men altså, det er jo en hobby, altså, så det er jo det primære. Så jeg er sammen, der er ikke nogen grund til ligesom at tale om, hvad ens profession er. Altså, det er en hobby, og det har alle mennesker vel på et eller andet niveau. Du blev træt af at være læge, eller er du stadigvæk læge, eller er det begge dele? Man er altid læge. Men hvad er det, der er så specielt ved at samle på tegneseriekunst? Hvad er det for et publikum, der gør det? Det ved jeg ikke, men det er i hvert fald mange forskellige, men for mig var det, fordi jeg har læst tegneserier, da jeg var dreng, og da jeg blev voksen, der læste jeg også tegneserier, og så lige pludselig så fik jeg mulighed for at se en original tegning. Jeg havde aldrig forestillet mig, at der faktisk også var originaler. Altså, det virker lidt åndssvagt, ikke også, men altså, sådan var det. Altså, og da jeg så sådan en tegning, det var en meget stor tegning, så tænkte jeg, det var faktisk... en Disney-tegner, der hedder Van Horn, som lavede sådan en kæmpe tegning, og så tænkte jeg, hold da op, sådan en må jeg have, og så startede det den vej. Så du købte den simpelthen? Ja, jeg købte den. Og så på det tidspunkt, så var der jo lidt grøde i det, der var folk, der begyndte at sælge det, og så købte jeg også der, og så på et vist tidspunkt, så sagde min kone, du bliver sgu nødt til at sælge noget af det, fordi at, jeg ved ikke, hvor vi skal gøre alt det der. Det er jo meget godt. Men sidenhen, så er det jo så blevet til en del tegninger, og det er blevet til en stor samling af originaler, som du nu du har en hjemmeside, hvor man kan købe originaler. Men jeg tænker på, hvad er priserne? Hvor er vi henne? Altså, er det noget, alle kan være med på, eller hvad er det for noget? Jamen, ligesom hvis man samler på frimærke eller et eller andet, så er der altså en stor forskel på, hvad der er spændende, og det skifter også lidt over tid, hvad folk synes er spændende, og hvad folk vil give penge for. Jeg tror, at det, som jeg synes, det er, at det ser ud som om, at der er nogle kunstnere, som stiger i pris. For eksempel Mignola stiger i pris, og så er der andre, som holder sig stabilt. Men man kan aldrig rigtig... Altså, jeg tror ikke, man skal betragte det som en investering som sådan. Jeg tror, man skal købe det, man synes er fedt, og som tænder en, og som giver en energi. Det synes jeg lyder som en god idé, men hvordan værdisætter man en original tegning? Det er svært. Er det udbud og efterspørgsel, eller hvordan fungerer det? Nej, men det kommer lidt an på, hvordan, hvad man taler. Eller kunne man forestille sig det, fordi du ikke vil af med den, eller sådan noget? Jeg vil helst ikke af med nogen. Men det er lidt afhængigt. Jeg synes, at det er faktisk rigtig svært, fordi at, der er nogen, der har, som har lagt deres sjæl i et stykke kunst, og så lige pludselig omsætte det til et beløb i kroner og øre. Det er en ubehagelig proces. Fordi jeg kan sige, det smager godt kunst, men jeg kan bare ikke sælge det til den pris, som I vil have for det. Og så må man, enten må man prøve at forhandle lidt, eller også så må man sige, jamen, altså, så må vores veje skilles den vej rundt. Ja, selvfølgelig. Men jeg tror lige, vi skal prøve at få fat i en tegner, så vi kan lige få den vinkel på os. Jeg tænker, Tatiana, hvor sidder du henne?
Hun sidder lige der. Tatjana, kom lige op til mig. Giv hende lige en stor hånd. Tatjana, altså, vi ved jo godt, du er tegner, og vi ved også, du er en af de gode slagsen. Men jeg tænker på, hvordan værdisætter du dine egne tegninger, eller tænker du ikke på det, eller er det bare noget, der ryger i skraldespanden, eller hvad er det egentlig? Altså, jeg tænker ikke på det, når jeg laver dem. Altså, når jeg sidder og tegner, så tænker jeg overhovedet ikke i, hvad det kunne sælges for, eller hvad det er, eller noget som helst. Men det... Ah, pjat. Det gør jeg faktisk ikke. Men bagefter gør jeg måske. Altså, så kan jeg måske godt se, nogle af siderne er federe end andre og sådan nogle ting. Men jeg tror bare, jeg er mere praktisk anlagt. Jeg tænker ikke så meget af det kunstneriske og sådan noget. Hvis jeg skal prissætte en side, så er jeg sådan lidt, hvor mange timer har jeg brugt på det? Okay, hvad synes jeg, min timeløn burde være for at lave det her? Mere end 50 øre. Og så får jeg sat en eller anden lidt for lav pris, og så Frans kan måske hjælpe mig lidt med, Tatjana, det skal du tage lidt mere for det her. Fordi jeg tænker ikke så meget i det der med det kunstneriske. Jamen jeg ved, der er nogle tegnere, som ikke sælger deres originaler, fordi de vil helst beholde dem. Hvordan har du det med det? Men altså, jeg kan jo godt forstå dem, men jeg er bare vokset op med en far, der er kunstmaler, så jeg er opdraget med, at det er dit håndværk, og du skal kunne skille dig af med det. Og der kan godt være noget, du har mere følelser for nogle gange end noget andet, men det er et håndværk, og man skal leve af det, og man skal sælge det, og man skal skille sig af med det. Så det kan jeg godt. Jamen, jeg har tænkt på, Frans, prøv lige at komme ind til mig. Da vi snakkede om priser, der var både dyre og der er billige originaler. Altså det vil sige, alle kan være med, kan man sige. Jamen jeg tror, at hvis det, man skal købe af en kunstner, så synes jeg, at det er dårlig stil at prange om det, prisen. Så hvis der er en kunstner, der vi har lige snakket om, så tjener jeg. Altså hvis der er nogen, der siger, jamen det er det, jeg synes, jeg min kunst er værd, så synes jeg, det er mest færdigt at sige, okay, det er i orden, det vil jeg gerne give. Eller sige, det er for dyrt for mig, og så er det også okay. Jeg synes folk, der begynder at ligesom sådan brugtvognsforhandler-agtige, det synes jeg faktisk er ubehageligt, også for kunstneren. Fordi kunstneren har lagt så meget energi i det der arbejde, så hvis de prisfastsætter det til et eller andet, så er det det, der ligesom er udgangspunktet, og det man skal det man må tale om. Og så kan det godt være, at enderne ikke kan mødes, så må det være sådan. Jeg tænker på dyre og billige originaler. Vi skal jo lige se en lille ting, tænker jeg. Hvad er den dyreste original, du har? Det er dyr på hvilken måde? Er det dyr, fordi at det er noget, der siger mig rigtig meget? Nej, jeg tænker på kroner og øre. Hvor meget skal jeg betale for at få den der original? Nå, den vi har snakket om? Ja, og jeg tror, det ligger nok på omkring 10-12.000. Det er godt nok mange penge. Må jeg se den? Jamen, jeg tror, du har den. Jamen, ja, det er det. Christian, må vi lige se den der original? Gider du lige at passe på den, fordi... Det er en original Carl Barks. Helt ærligt. Tatjana, vil du lige prøve at holde den? Jeg vil hellere, at du holder lige op i toppen, fordi ellers så... Det er jeg ked af, Frans. Sorry. Det er bare helt i orden. Jeg arbejder det af. Giv de to en kæmpe stor hånd. Nu må du godt få den. Den er sgu ikke så meget værd længere. Okay, vi kan så ikke strække det ret meget længere. Vi skal i aften uddele 4 priser. Vi vil gerne uddele en international pris. Og der har vi fundet den rigtige til at give prisen til den internationale kunstner. Ida, vil du kigge op til mig? Giv Ida en stor hånd for G-Floyd. Ida, jeg ved, at det er sådan lige sidste øjeblik, og vi har aftalt en hel masse, og der er en masse ting, der har ændret sig. Men du får ordet nu, og jeg tror, du vil stå her ved bordet. Ja, okay. Tak, Arne. Ja, I will do this speech in English. Creating a work in the field of comics
It's a long and slow and often lonely process. However, when your work expands beyond what you thought would be possible, the rewards are immeasurable. This year's recipient has spent the past 25 years creating a rich and complex universe, a playground where he and his collaborators have explored myths and legends and created something entirely their own. The stories and characters have given fans around the world and in Denmark enormous joy, even leaping from the page and into film and animation. And now, right at this very moment, a new film is in production, giving all of us more to look forward to. One chapter has closed on our pancake-eating, horned protagonist. And while his stories are still being told, we look forward to what the future may hold, not just for Hellboy, but for his creator. This year's honorary Hanne Hansen Award, given to foreign comics creators who have left a lasting impression on Danish artists and fans, goes to Mike Mignola. Thank you. I have no idea what to say. It's still weird when I hear that I've been doing this for 25 years. 35 years doing comics, you know. So I'm the luckiest guy because I get to do what I enjoy. I made up a comic book character that was not, by anybody's, you know, estimation, going to be a commercial success. I gave it a stupid name and a tail, and somehow succeeded beyond certainly my wildest expectations. So I'd like to think at least if nothing else, it's an example that it's possible to go out there and do work that is personal, that is not trying to be the next, I don't know, whatever, commercial thing, and you can succeed, and the greatest compliment I get is that my work is inspiration to other cartoonists. So thank you very, very much. Så skal vi have fat i sidste års prismodtagere, og det er Morten Thorning. Giv ham en stor hånd. Tak. Undskyld, jeg skulle lige have fat i mine ting her. Så er det selvfølgelig meget nemt. Du sidder lidt der. Og så er det selvfølgelig Paw Mathiasen, han sidder lige der. Og så vil jeg simpelthen starte med at give ordet til Paw, fordi du vil uddele den første pris. Vil du tage den? Jeg har en... jo, tak for det. Jeg har en officiel motivation på talen, og så har jeg en personlig motivation på talen. Så jeg starter med den officielle motivation på talen. Den første pris går til et par, der inden for både tegneserie og børnebøger har markeret sig som satiretegnere, som tegneserieskabere. Et par, som hver for sig og sammen har levet og gjort både deres egne og andres figurer. Deres makkerpar er unikt og imponerende. Prisen går til Susie Bæk og Frank Madsen.
Woohoo! Kommer den lidt mere personlige motivation. I 1980'erne, der lavede jeg, eller var jeg redaktør på et blad, der hed Fat Comic. Det var et blad, der man sådan skal sammenligne med litteraturtillægget af New York Times. Jeg forestiller mig. I 1984 er der indrykket en annonce for et nyt seriemagasin, der hedder Stikte Striber, som Frank lavede 2 numre af, tror jeg nok det var. 3 numre. Og når jeg sådan tænker tilbage på det, så tror jeg faktisk, at i året før eller sådan noget, der havde vi en eller anden, det var jo før e-mail, der havde vi en brevkorrespondance. Og på et eller andet tidspunkt, så modtog jeg et rekommanderet brev af Frank, hvor jeg skulle resonere alle mine brevkorrespondance til dig. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det var, jeg var sur på en anden år, men... Så skrev jeg til Frank og spurgte, om jeg ikke i stedet for at ville indrykke en annonce i Fat Comic. Og så blev vi, og så tror jeg faktisk, du vendte tilbage, og så lavede vi seriejournalen sammen. Så. Hvad der startede med et fjendskab, blev til et venskab. Og vi har lavet masser af sjove ting siden hen. Så dig, Susi. Jeg kan huske gang i starten af 90'erne, der hjalp dig, Frank, med at blive fornatsen skade til Birkerød. Og nu giver jeg dig en pris. Nu skylder du mig 2 tjenester. Jeg er super rørt, og hvad skal jeg sige, og hold da op. Tusind tak. Jeg har ikke forberedt nogen tale, men jeg er selvfølgelig super glad for at arbejde sammen med min mand. Som... Jeg er også glad for at arbejde sammen med min mand. Og ja. Vil du sige noget? Ja. Når man modtager sådan en pris her, så er det kutyme i min fodboldklub, at man nævner klubbens navn. Og det er Dynamo Birkerød, og det er Birkerøds næststørste fodboldklub. Giv dem en stor hånd! Og tak. Så har vi 2 priser tilbage, og Morten Thorning, vil du komme herop? Ja, tak. Jamen, jeg kan lige skal afsløre med det samme, at den anden Hanne Hansen pris går til Christoffer Ortmann. Christoffer Ortmann har på den ene side været med til at gøre farvecigar til et flot og meget synligt udstillingsvindue for tegneserier i København. Et vindue, der kun bliver større. Senest har de udvidet med en skinnende ny butik, som jeg forstår det. Jeg kommer jo fra Jylland, så jeg kommer der ikke hver dag. Er primært for antikvariske tegneserier. I det lange perspektiv har Farvecigar hævet tegneserierne op fra kælderen og givet dem et salonfæget konsumtempel i København, og den slags skal ikke undervurderes. På den anden side har Christoffer Ortmann været med til at starte og drive forlaget Farves, som gør en stærk indsats for at holde danske tegneserieentusiaster forsynet med også nyere fransk-belgiske værker i en tid, hvor globaliseringen og internettet og graphic novels og manga-bølgen betyder, at den tegneseriekultur er blevet betydeligt mindre tydelig og tilgængelig i Danmark, end den var det i albumboomets glade dage. Så fransk-belgiske tegneserier er herhjemme i konstant fare for at blive reduceret til et reservat for nostalgikere med fugtige øjne, og der er forlaget Farves med til at sikre, at også nyere mainstream ramassian for de kanter finder frem til vores kyster. Så tillykke med Hanne Hansen-prisen 2017, Christoffer Ortmann. Christoffer har så travlt med at få priser, han er i aften ude og modtage en anden pris for sin cykling. Men Christoffer har lige lavet en lille video til os, så den kigger vi lige nu. Måske er det bekendt for de fleste, jeg ved det ikke, men Sivert og jeg startede jo rent faktisk Farvecigarer med det henblik på, at vi var nørder,
og ville egentlig bare have nogle bedre tegneserier end dem, vi havde. Og det er så blevet til en stor forretning, primært takket være Siverts enorme drive med hensyn til hele tiden, at vi gør tingene bedre. Man kan sige, at vores indfaldsvinkel til det har været, at vi elsker tegneserier, og det gør vi sådan set stadigvæk. Min første tegneserie var for eksempel Alex, og jeg ved, Siverts, han var vild med Carl Barks. Ikke at jeg ikke også er vild med Carl Barks. Så det har egentlig været vores indfaldsvinkel, at vi var nørder, og vi er så blevet lidt mindre nørder nu, hvor vi er blevet lidt ældre, men vi har ikke helt glemt det, kan jeg dog sige. Ja, men jeg kan så forstå, at vi farvesikkerne skal have den her pris her, og det vil jeg godt lige have lov til at sige meget stort tak for. Vi tager ydmygt imod den. Det er jo lang tid siden, vi startede Farvesigaren, og forlagede Farvesigaren, som vi startede helt tilbage i 2008. Så det betyder jo noget for os, at det anerkender det her. Og så er det jo vigtigt for mig at nævne, at Farvesigaren, det er jo ikke blot mig i form af forlaget Kristoffer Husmand, men det er jo også Siver Libo, som står for den daglige ledelse, og så er det Jonas Klingmann, som også har været med til at bygge den op. Så vi er meget stolte. Det er Henry, der modtager prisen for Kristoffer. Jamen, jeg har sådan set ikke så meget at føje til det, der allerede er blevet sagt. Jeg skal bare på vegne af hele Farvers Cigar sige tak for den her fornemme pris. Hanne er en dejlig dame. Så har vi den sidste pris tilbage, og Majt, vil du komme herop? Værsgo, ordet er dit, Majt. Ja, altså, tegneserieverdenen, den er jo kæmpestor. Og hvis man er tegneserieentusiast, så kender man selvfølgelig navne på alle tegnerne og alle forfatterne til de forskellige tegneserier. Men hvis man i stedet bare er ganske almindelig tegneseriefan, sådan herre fru Hansen for eksempel, så ved man nok mere om, hvad navnet er på den serie, som man synes var sjov eller god eller et eller andet. Det kunne være Asterix, eller det kunne være Tintin, eller nu hvor Hollywood er glad for at lave superheltefilm, så kender alle folk til Thor og Iron Man. Det er alt sammen navne, som alle har hørt om. I den danske tegneserieverden, der er der jo selvfølgelig betydeligt færre titler at vælge mellem, selvom der er mange af dem, der har opnået international anerkendelse igennem årene. Og hvis man ser på tingene fra et butikssynspunkt, det kunne være svært at undgå, når man er mig, så er der altså en tegneserie, der igennem tre årtier har gjort sig bemærket ved, at den altid har været efterspurgt. Og den er elsket af unge såvel som gamle. Tegneren havde været aktiv lige siden han var en stor skoledreng, og mit første bekendtskab med den tegneserie var en eller anden gang i 80'erne, da min mor, som er jordmor, kom hjem og havde fået det her fine signerede album, som hun havde fået af tegneren, efter hun havde taget imod hans barn. Og det var jo, ja, jeg faldt straks pladask for de fantastiske humoristiske tegninger, og det var jo en rigtig cool fortolkning af den nordiske mytologi. Og selvom Peter har lavet mange eller flotte tegneserier, såsom Menneskesønnen eller H.C. Andersens Historien om en moder, så står det ret klart, at der er en tegneserie, så den dansk tegneserie, som alle danske tegneseriefans har hørt om, og det er Valhalla. Og jeg tror ikke, den nogensinde bliver forældet, og jeg tror, tegningerne vil fryde alle de kommende generationer også. Og derfor synes jeg, at Peter Madsen skal have Hanne Hansen.
Jeg må hellere stille den, så jeg ikke taber den midt i. Det der med din, med din mor, sådan, det var da helt vildt. Fantastisk. Jamen, jeg er jo jeg sådan væltet lidt omkuld. Og, nu bliver der nævnt sådan at, noget med de sidste 30 år eller 35 år. Altså, jeg kan næsten slå den, fordi jeg startede jo for snart 40 år siden med at lave tegneserie. Og det har været en meget stor del af, af mit liv. Og nu efter Valhalla, så har jeg jo ikke lavet så meget tegneserie, fordi at jeg har mest arbejdet med billedbøger sammen med min kone Sissel, og det har jeg været vældig glad for også, og har jo brugt rigtig meget af det fra tegneserieverdenen i min del af samarbejdet der. Men jeg er faktisk i gang med at lave tegneserier nu, så derfor det føler jeg gudskelov, at så kan jeg godt tillade mig at modtage en tegneseriepris. Jeg arbejder på en 80 sider lang tegneserie, som kommer til næste forår, så jeg er da lidt med i klubben stadigvæk. Og det er godt nok et stort arbejde at lave en tegneserie. Der er mange billeder, og der er meget, der skal passe sammen, men det er også vildt sjovt. Så jeg nyder virkelig at arbejde med det her medie igen, som jeg bare har fået ind med modersmælken selv. Og så er jeg jo vildt glad for at modtage sådan en pris her, fordi... Og også at få det fra sådan en gruppe som jer, som jo har fingrene i skidtet og ved noget om det her. Så det gør mig jo vældig rørt. Og ja, jeg står jo også med prisen her og tør næsten ikke holde den i hånden. Jeg håber, man får den i en eller anden kasse, så man kan komme hjem med den uden at smadre den, men nu får vi se. Jeg har et specielt forhold til Arne Ungermann, som jeg altid har... Altså ikke sådan personligt på den måde, men jeg har altid holdt vildt meget af hans tegninger. Og jeg er ret vild med Hanne Hansen-serien. Det var ret originalt at lave en tegneserie om en husassistent. Og så oven i købet skrive teksten som små stykker poesi. Og derhjemme der har vi en Hanne Hansen-original hængende, som jeg går forbi hver eneste dag og nyder at kigge på. Og får inspiration af at kigge på. Og så synes jeg jo bare, det skal jo lige nævnes, at den her statuette er jo sindssygt flot. Altså, Poul Arne Kring, som har lavet den her, jeg synes jo, det er nok en af de smukkeste tegneseriepriser, eller måske den smukkeste, som jeg nogensinde har set, og den er jeg jo vildt glad for. Jeg synes næsten, vi skal give Poul Arne Kring, som har kreeret den her statuette, en stor pris. Og så vil jeg prøve at vakle ned til min plads, uden at tabe den her på vejen. Tusind tak. Jeg vil sige, det var hvad vi havde at bringe på Hanne Hansen-prisen 2017. Jeg håber, vi ses igen til næste år. Nu er det de tre prismodtagere i år, som skal vælge, hvem der til næste år skal modtage prisen. Men det må vi snakkes ved om. Jeg håber, I kunne lide det. Vi kan ikke lave det om. Tak skal I have.